laser was moved to your channel. That's right. We will save. You will save. We're getting to the destination. We're gonna find you there. When I'm out on the streets of stolen, I can look on the fields of gold. I can look on the mountains. I can see your fire still burning with me. I don't see you around.
Oh.
Vil du lytte til dine yndlingsnumre offline? Så få den 30-dages gratis prøveperiode på Spotify Premium. Du kan gemme lige, hvad du vil fra din samling på dine enheder, så du kan lytte til det, når du ikke har forbindelse til internet. Dermed har du altid den rette musik lige ved hånden. Klik på banneren for at prøve Spotify Premium gratis i 30 dage. Vidste du, at Spotify nu er gratis på mobil og tablet? Og vi mener ikke blot en gratis prøveversion. Vi mener altid gratis. Du skal bare downloade den nyeste version af vores app, logge på og begynde at lytte. Velkommen til fantastisk musik på far. Jeg har tjekket dig ud hele natten. Vi har snakket en del ind på chatten. Jeg har tjekket dig ud hele natten. Jeg har set, du har smilet til mig. Og vi har snakket en del ind på chatten. Så hvad så, hvordan går det op? Hej, hej. Nu står jeg her i baren med en breezer. Og jeg håber, at du ikke siger nej. Klubben lukker, det er snart forbi, så jeg må hellere tage mig sammen og spørge dig. Vil du med? Vi skal se på damer, se på damer, ud og se på damer.
køb mig en ny mobil. Og jeg har pumpet jern og slikket sol. Jeg har købt mig en ny mobil, og den er super over nice. Og jeg har pumpet jern og slikket sol, så jeg er klar til paradise. Jeg har meldt mig til forfølgende gang, og nu vil jeg bare med, så jeg kan score lige hvem jeg vil, imens jeg hælder øl og ned. Paradise, det er nice. Søde piger, kom til mig. Paradise, super nice. Godt i søde. Tøjet af, for du bedre må rive dig rundt som en jo-jo. Vi
Jeg kunne kraftedeme skrive, kom og klokke på den røde. Ja, det er der 50 øre på. Hæft, det hylder. Skider Rik. Sæt den på, ja, tryk på knappen, så kan vi ikke høre det. Det har jeg aldrig. Det skal du. Ja, det stemmer du selv. Det er bare 60 øre på. Du rasler om det her, og ja, ligesom du pumper køkken til det. Ja. Du bare sat sig først. Yes. Ja, han er bare sættet noget at klemme, så sidder den fast. Der lige kom en lille klat sæde i klemme. Ja. Der er sådan en lille klat der. Så er det fem meget stor klat, det der. Christian. Ja, stor pik, den. Ja, ja, det siger hun noget i går. Det siger hun noget i går. Nej, det gjorde hun ikke, for der så hun mig i Borgerøk. Det sagde hun til mig. Din højre hånd, eller hvad? Nej, din højre hånd, din klaphat. Hun sagde, du har en lille regnorm. Hun er væk. Hvad? Han løber til en, der skal kigge i vejen. Jeg kommer snart ind og spiller noget Battlefield 4 med jer. Så skal I bare finde den der, gå på den anden server, ikke? Det var den, de der map, I har på nu. Og du har ikke det premium? Nej. For helvede, det er godt, Johnny. Nå, din løg, eller hvad? Åh, oh, det er skønt. Det er da klamme at spise din egen løg. Det er gode. Det er noget af det bedste, der findes. Åh, det er sin egen løg, der. Nå, no, skal vi gå ind og spille her? Jamen, jeg har brugt meget ved den tøver her. Ja, helvede, hvad er det? Jeg vil være lidt træt af det der metro. Ingen kontakt med EA Online. Nej. Overhovedet heller ikke niks. Ingen kontakt. Nej, det er min her vej. Er den nu nede igen? Ved det ikke. Måske. Det var lige til at sige, ikke? Den første par fanden er indspillende, han da ikke er skimt. Ja. Hvor er det en bisse? Det må lige døde, ja. Jeg kan ikke ingen kontakt med jer, jeg kan ikke gå ind på en søge. Det er fantastisk. Ja, må lige vække den nogen. Sådan det. Så derfor sidder den server, den læser hovedet sammen. Hva? Nå, det er ikke mig. Nej, jeg kan da ikke gå ind på en anden server. Nej, bare det ikke. Så er det fandme godt, vi har PD. Yes. Ja. Hvis vi ikke ser det, så er det gerne bare. Altså, går den nok alle sammen alligevel. Ja. Så går den lige sådan en eller anden. Så kan du gå hen i hjørnet og lege med en afgørende. Ej, hold nu op da. Lad mig komme ind. Hvorfor løber han ind?
det er det hele godt ind. Stå stille. Vi skal da bare vige. Ej, så står de og venter på, at vi løber ind. Hvorfor helvede kan I spille? I ryger nok også sådan her. Hvor mange er I tilbage på søvn? Vi er 29. Du skal ikke gøre den af. Det var da altid nu. Der er en lille ting op på den. Den der. Nu er det ikke der. Åh, det ser også lidt vand. Og der er næsten tønd for dig lidt spært. Prøv at lide. Nej. Det var den. Nej, det skrives. Nej. Hvorfor er det, at de ikke angriber for den? At folk spiller dumt. Åh, der er jeg. Okay, det var for dumt. Har du spillet dumt der? Åh, ja, det er så flot. Nej, jeg kan ikke gøre en tisse overhovedet. Hvad skriver den, når den er gang? Ingen ikke sagt. Nej. Der skriver du eller ven igen på min origin. Jamen, jeg har aldrig haft det, der nede at starte op. Ja, det var jo ikke. Hvad er det? Nej, det var jo ikke. Jeg kom her og troede, det skulle være smart her. Hvorfor er det med dumt på? Fuck! Aller. En skide, nu har jeg lukket ud og... Lukket ind og lukket på og lukket fra og lukket til og... Ja, helt rundt. I røvhuller på. Ja, jeg lukker og lukker og lukker. Jeg lukker. Og jeg er død, så jeg er død. Længere er den ikke. Det er pis. For helvede. Kan du fatte det, Perle? Og så dykker der var også nogen, der havde... Han fik en lige tage... En streameri i går på Twitch. Der var også nogen, der havde... ikke fulgt mig, eller hvad fanden det var, han befalt mig, eller slået mig op et eller andet sted. Det er i orden. Det er sgu lavet rige følger, det der, så. Han tror nok, jeg har slidt. Hvad laver han? Årh, fucking man. Det var lige før, det er så. Jeg kom ud af det her teater, og nu er det for helvede. Der. Så nu kan vi ikke se... Det går ned ad hende. Jeg tror det er hængende. Ja. Yeah. De må gerne finde dig. Jo, de må gerne. Bare har givet dem nok. Ja. Hækket? Ej, hun følger mig ikke, men hun... Min mand har anbefalt mig, eller et eller andet. Ja, sådan noget. Ja, det bedste. Der er en eller anden på USA, en sindssygt cigar eller sådan noget. Det er lige gør med den her. Jeg kan ikke noget for helvede. Jeg er snart stuet rigtig. Hvad er det galt? Nah. Piske. Det er to lidt rigtig meget. For røvlet der, hæderen ikke. Nej, det skal du have. Det er godt, jeg glæder, at jeg kan købe nogle computer. Jeg kan lige nå, at jeg kan være en kvinde, når det så ikke noget lægge. Ja.
He calls for Liger Rice. Jeg kan jo se folk, der spiller. Det er spiller. I? Og dem vil jeg tage ben. Okay. Jeg prøver at genstarte lige nu. Hvad er det med forskel, tror jeg? Ja, det tror jeg. Hvad? Hvad nu? Yeah. Har hun ikke nøgle til huset? Jeg kan ikke engang se. Ja? Der er ikke noget. Nå? Ja, den der, jeg vil gerne join. Nej, ingen kontakt med den. Men hvad koster de der baner, I spiller? Er det bare én pakke, eller skal man købe alle? Ja, det er det én pakke. Det koster omkring 200 eller 100. Okay, slap det af. Det kan jeg jo ikke snakke med dig. Nej, de venter bare til næste gang, jeg får penge igen. Til næste først? Nej, bare næste gang, jeg får penge igen mandagen. Hvad er det? Ja. Der er nogen, der lige skrev. Åh. Another DDoS attack. Ej, jeg kan godt spille med 3-20'er. Det er igen lige. Not again, let's go fuck. Hvad er helt forskjort? Jo! Nu kan jeg bare lade det lægge i. Og så bare... Det finder jeg. Du kan bare få det helt til. Nej, den giver ikke. For helvede! Så jeg spiller noget farme. Det
han har payday 2 bag. Længere er den ikke med det pis. Overhovedet heller ikke med det. Og nu vil jeg have dem presset, det er lækkerier, det kan vi lide. Nej, han fik mig så lige ham der. Nu er der kun 23 på. Før jeg ikke har lyst til at køre hardline rundt der. Alle de rådne problemer. Det må jeg nok erkende. Og nu har jeg lige startet en 200 bus, det er kraftedeme typisk det for pool and battle oplader. Hvad kan vi bruge det til? Ikke en ski? Ikke det der. Ikke det der. Det er en chance. Ja. Jeg prøver og prøver at få den sidste medalje. Det er så svært nogle gange. Ja. Den må selv ikke være... Jeg kommer ud af mig selv. Den kører lige lidt for stærk. Jeg kan ikke, næsten ikke nogen gange rigtig finde ud. Nogle gange så er jeg fandme nogle gange heldig. What? Jesus Christ, nu er den 23. Nej. Der er der. Bliver flyttet over på den 12. Og du vidste lige ham skældet fra sådan noget. Tis mig, det er tiskeren. Lige mellem øjnene.
Hvad er det så til ja, der, du har din... din virestang. Det er sådan lige der forlængelse af løgposen, ja. Det er uden at komme ind under. Den der. Åh, oh, den lækker det godt nok også helt vildt. Bare helt i banana. Ja. Godt, det er min gode bilfamme. Se bare, kom. Se bare. Ja, det bliver en hyggelig dag i morgen. Ja. Mohammed vil være rig for halv, og han kan tage det. Ja. Nej. Det bliver det bliver det værste i morgen. Hvad sker der her? Bare lave min egen, mand. Jamen, for fanden, det er så vist.
skal det lage. Battle of shit der. Det er det rene lækkerier. Det er stadig. Det unge vil have. Ja. Ja. Nu har vi alle kronprins. Det er med. Aldrig blevet en søg. Aldrig blevet en søg. Og jeg bliver her til mig. Nu bliver jeg her til mig selv. Det er simpelthen ikke kommet ind og spille. Du bruger det ikke engang. Nå. Okay. Det skulle jeg få se igen. Ja, ja, giv mig bare lidt. De er ude til højre på ting. Nå ja. For guld. Ja. Nice. Okay. Der var i hvert fald nogle skud, der kom derude. Fuck, fik. Han får lige et par stykker. Okay, kill den action. Hvorfor var jeg det? Ej, så kommer jeg på måde. Kunne du godt komme ind på døren? Ja. Det kunne det kan Goofy ikke. Ja, for fanden. Nå, men jeg blev smidt over på den anden kamp. Fedt. Og lige før jeg får helt øjeligt nu. Det var ikke lige dig, man skulle spawne på. Nej, det var lidt skidt. Og lidt? Lidt. Igen. Du og jeg definerer lidt meget forskelligt. Hvad er meget så? Jamen, så er det rigtig grønt. Så jeg spawner man. Jeg blev jo slået ihjel, da jeg spawnede. Nå. Det kommer an på, at du får lov at leve. Godt, du bevæger dig. Åh, knap map det her. Nej, det er lidt rigere. Det er fandme lidt rigere. Åh, den F11 nu. Ja, nu... Du er rigtig galt i dag, kan jeg høre. Nu knælder den snart ned i... Du har det i dig, Dat. Kom. Tag en kniv, og så pukke den op, så den ikke, der har... Ja, lige nu det løg på den her. F1. Nej, F11. Jeg har røget de kan bare komme. 5, så drejlig, så jeg trykker forkert hver gang. 10 og 11 ligger kraftigt med at tage på hinanden. Så det er ikke lige længe. Venstre på den højre side. Ja, 4 meter væk. Ja, har set. Der er også nogle over på venstre. Okay. Ej, nu dør jeg. Nej. Nu kan jeg se det rige. Altså. Der er sådan rum mod den. Det skal nok gå alle sammen, du sagde. Ej, så godt. Det er der spørger. Det er totalt noget klamp map. Det er et eller andet tysk at lave, eller bælge, eller hvad det er. Hvor er det så? Øj, hvor er det en bælge? Så klamp map. Ja. Eller det er bare, at man pludselig lækker for fucking for meget. Ja, for fuck sagde jeg helt lorten. Ja, det er lækker. Hvad laver du? Ja, jeg spiller bedre. Jeg skulle lige sige det, jeg tror. For helvede, du kan komme ind. Spil noget ballespil på dig. Det kan jeg ikke, ja. Det er vildt. Hvordan fanden er det, du løber, Mathien? Det er sådan noget, jeg kan. Jeg er god til det. 14 dage i træk. Du løber, som om du er stiv. Yes. Der er sniper dernede. Yes. 7 pæk i modvind. Hvor fanden er du? Han dør nu. Han sniper den der. Jeg kan dø nu. Ja. I hvert fald sønderbundet. Jeg kan sgu ikke være med. Yes. Vi er simpelthen godt plukket hele banden. Vi bare får på lige løber forbi os. Der var en. Jeg mangler lige sådan nogle lærer, hvor sådan de er klar til at give mig sådan en nål lige i sådan en slappe af, når jeg siger.
Sådan bare sådan... Nogle gange... Det er for folk, de begynder at køre ind nu. Hold da. Hvad er det, man gør? Så er det jo skidt sted for mig, der. De løber mod A og B. Okay. Jeg kan godt se, at de går op til bilen. Kommer på den forreste rulle. Yeah. Det er over i gangene. De er over i gangene. For helvede, Batim, jeg kan ikke tage dem alle sammen til det. Når jeg kommer ned, lige ryger og tager et pils med mig, så er der... Har du slet ikke tid til? Det har du slet ikke tid til. Jo, han har to hænder. Men det er spist mig, hvad var det? Det var ham bag dig. Jamen, du må godt tænke dig. Færdig, come on, be right løber op mod B igen. Yes. De er der ved rulletrapperne. Ja. Det gør man sgu nok. Det er B6. Ja, for helvede. Skide bare ikke slå sig, det er ingen. Ej, så står der. Prøv ikke at slå til, hvis du ved nogen gang. Jeg har lært dig. Jeg kan komme og slå dig.
Mm. Det kan han sgu lide den. Hvad fanden skal man her? Oh my god! Jeg er ude i den runde i en gang, der er der gået. Jeg var inde og spille med nogen på en dag. Ah, jeg er fandt så skyld på det, ikke? Det er godt. Ej, jeg har fået brystet ud af mig. Så... vi knoklede med at komme ud, at der var nogle high level sted. Og vi kom ud med nogle penge, og jeg tog den sidste taske, der var langt bag for jer. Hvis vi kan endelig smidt ind i bilen, så kunne jeg se, at det var sådan en body bag. Så grinte de af dig. Det er ikke sagt noget. Hold kæft, mand. Nej. Så gav man grønt med din body. Hold kæft. Det kan du nok gå. Ja. Jeg lå tre tasker, jeg tog bare en af dem. Nej, body bags, det kan du netop ikke løbe hurtigt. Hold kæft, mand. Årh, sådan, det kom over. Fem op. Nej, nej, jeg det går nok godt. Ej. Ej, det er ikke godt. Hvor er det udmærket? Det er udmærket. Ja, det skulle være alt skulle med. Ja, det er så skulle med. Ja. Ej, hvor er det med? Og der var sgu nogen der over at vente til at sige. Så er det. Det er det, ja. Nej, vi spiller Rengotang. Det er så rigtigt, vi går ind. Hvor er det? Hvad fanden er en pind, jeg drøb det her? Ja, det hedder kebab, kebabpølser. Åh, slut. Det er ham der, han skal bare ned med den fucking 320'er der. Helt forfra, som er pis. Alle de løber ude ved, for fanden. Det er magt, at det slutter. Oh, fuck mig i røven! Rapadam. Ej, jeg går ind og snoller lige nu. Jeg har noget. Jeg holder nu lige min kæft. Det ja, det. Jeg har noget. Det team har ikke noget. Ah, fik de sat alarm. Hvad er det? I er omkring 150.000 med boost og hele pisset på mig. Det gør det vel ikke. Jeg ved ikke. Bulltakker kraft, det er en B. Jeg vil da lige komme op og få dem til at opføre sådan. Vi er oppe midten. Forrest at rulle sig. Og der er B6. Hvad siger du? Han har lidt en fræk tanke. Han er hele tiden. Så det har jeg altid. Du har et meget kæmpe sprog. Det har jeg altid haft. Eller hvad siger du? Altid været sådan lidt. Det er en tanke, der kan. Ja, det... Det har du. Jeg har altid haft lyst til at prøve en anden gang. Haha, du lukker bare. Hvad vil du tænke?
Du skal få, du kan få en nære pikker på røven på dig selv. Ja, det er lækkert. Har du sådan en til mig? Nej. Det er altid den her en, der burde være. Lige var sådan en deroppe på Anders, og lige den der. Hvor er du fra Garder? Ja, jeg er fra Garder, Anders. Det forklarer efter det hele. Det er ikke Anders. Look art. Og Homas, jeg har også boet i Anders. Ja, men du ved også, hvordan du er. Ja, jeg kan spille mig. Det er flinke mennesker, der bor i Anders. Ja, det er ikke nogen... Bare ikke Anders. Anders for Anders, han var nok tukket i øvrigt. Kan du huske ham, Martin? Hvem? Anders for Anders. Skulle jeg kende ham? Ja, og med Sjøen Hems. Fint der. Så er jeg kommet der, hvor jeg gerne vil være. Jeg er længe, du var. Ej, de står bare og venter for helvede. Jeg har aldrig glemt, før jeg tager min snæber i hovedet. Nej, det gør jeg ikke. Men hvad lavede det? Ej, det er helt ærligt. Nærmkast, vi kunne huske det. Han var ikke ret gammel på det tidspunkt heller. Teste sig på, så han skal det veste sådan her tid. Vi skal komme over i orden og komme ind. Nu tager jeg min sniper, det kan du passe ind, det har jeg. Hvor er det? Så. Det var lige sådan et sigt, det var på den der. Så er det. Så er det. Det var vi så ikke helt lige. Sådan en kold lille bamse der med en gang salt, det er sådan noget bare, ikke hva'? Det er jo mig.
Lige for at bruge den nede i flasken. Lige for at lave en lille kombi der, der går. Ja. Det er helt sat, for nogen, hvis man kunne stille, han ikke havde opstået det. Hvad laver han? Er det slut? Kan vi være slut nu? Ja. Nu får det ikke overtaget, men jeg finder det. Nå, er det lige her. Nå, er du kommet ud på fanden, der er det her, okay? Så må jeg fandme lige have joint, og kraft. Fanden i helvede. Fanden lige her. Oh my god! Ja, vi lukker. Vi er ikke ved at miste benet. Fuck my life. Åh, hold mig op med den drengen der! Altså. Det er jo løgn, det der. Hun er jo ikke. Ja, yeah, ja, yeah. White. Hvad siger du? Fucking dukker baner, mand, jeg laver her, mand. Det du giver banerne skylden, synes jeg. Ja, det gør det. De er stillet sådan nogle... Ja, hvis jeg, du skal dreje. Du kan ikke dreje. Der er en væg, og så skal man hoppe over. Nå, okay. Nå, så er der væg. Nogle gange, så kan jeg ikke komme op, så giver jeg bare bilen skylden, eller spillet skylden, eller... Ja. Ja. Eller banen skylden.
Ja, det kan, ja, det kan jeg forstå. Ej, det er jo ikke sjovt det her, det er altså. Jeg var ikke glemt til den bad her. Jeg vil være træt af at spille det her. Giv mig noget, så det. Hvad skal du? Han er ikke, han er ikke. Han er fra Halvor, fra Halvor, fra Halvor. Hvad er det? Hvor sagde den? Nej, nu gider jeg ikke spille det til. Åh, det var en dårlig idé. Ja, det var meget dårligt.